Nej, vi har sådan en spidslæs og spidslæs. Men der er sådan op, og det havde min bedstemor også, hende lignede mig der. Du var da købt en gang. En gang i tiden morgen, ikke? Ja. Og der har vi lige, der har vi vores udhus. Der er bygget udhus nu. Det er rigtigt, ja. Ved I hvad, der var alle tiders hjørne der. Der Jamen, det er stadigvæk. Så meget, ja. Men, det er bare lavet, det er bare men jeg kan godt sige, den er rar, den stue, den er ikke køn, den er Nej, ikke køn. Ved du hvad, Jan sagde straks, den skal væk. Ja. Men nu har vi prøvet at sidde i den, og solen kommer der om eftermiddagen. Og der er ryddet fuldstændig op. Jamen, jeg har det til der pænt. I kan da sagtens bruge, I kan da bruge de møbler, der er der også. Ja, jo, det er gode møbler. Gud. Det er de alle sammen. Jeg tror, ved du hvad, det har vores år står der. Det har været fra vores år. Det har været til Martin Jensens 80. fødselsdag. Der var vi sammen. Hvad er det for en familie, der står derude? Det kender jeg ikke. Det ved jeg ikke, det kender jeg heller ikke, nej. Der er Marianne. Ja. Og men der var vi jo. hvor er læreren henne? For det er Jan. Er det Jan? Ja. Læreren er der ikke. Det er der, der tager det. Ingen tvivl om det. Det er 15 måneder. Jeg må være født. Der var en politimand. Det var jo en stor begivenhed, at der var en politi, der dirigerede dernede, ikke? Ja. Det er hesteudløb, ja. Der er jeres mor i badedragt. Ja. Det er rent porno. Sådan så en badedragt ud dengang. Jeg ved hvad, den dækker mere end vi den brugte afslører. kun strikke badedragte dengang. 4 timer og tørre. Ja. Men de var sådan nogle af de der gik ned. Ja, det er nok gjort, og så, men de var strikket. Jamen, det var meget moderne, så strikke badedragt, ja. De var i hvert fald nogle. Jeg vil se en lille indretning af huset, der. Lidt af det. Ja. Prøv at se, det er pænt, sådan nogle store blomster, ikke? Jo. Det skal jo også føres tilbage til oprindeligt. Det er pænt, der er det. Skal det? Det må vi have fat i, sådan noget. Og der, det var den der tradition med Det var jeg altid bange for, de gæster, de ville altså snakke. De var også, ja, de var afsted. Ja. Da han gik op i toften. Ja. Ja, du har